Det her, det bliver en af de helt fede videoer. Jeg har med brianmassensport.com herop til TCR DM2 på Jyllandsringen. Og bilerne, de holder altså lined op her, og det bliver et vildt race. Der er 30 sekunder til start. Elgård, Gustav Birk og Vejlebos pitvogn er klar, og nu løber vi op. Yes! Sådan! Det går helt så godt! Jeg er i dag taget på Jyllandsring med Brian Massensport, som jeg har fulgt en masse den her sæson. Og bag mig der er teamet lige nu i fulde sving med at gøre klar til formiddagens warm-up inden race day. I dag bliver der kørt 3 fulde heats i den her TCR-klasse. Og Kasper Elgaard, som kører for Brian Massensport, ligger altså samlet 3'er. Gustav Birk ligger samlet 10'er. Og så har vi Johnny Vejlebo på en samlet 13. plads. Så der er så masser at kæmpe om. Og Jyllandsringen, det er en bane, hvor de her gutter har testet en masse. Så jeg forventer mig, at det her det bliver mega spændende. Morgenen her, den starter med en warm-up, som man kalder det. Der er 3 racerheat i dag, som er konkurrencen, der tæller. Men for lige at starte dagen ud, så skal man altså ud og lige have varmet både krop og bil helt op. Og det er også sådan, at temperaturer og asfalt kan skifte ekstremt meget over natten. Så derfor så er Brian Massensport teamet i fuld gang med at skubbe bilerne, for de skal nemlig skubbes op. De er ikke ret gode til at køre langsomt. Skubbes op til lineup, og så om lidt, så har de altså 10 minutter, hvor de kan give den gas på banen og lige få lidt mere data ind. Lige nu der er Kasper Elgaard her bag mig i gang med at hoppe i den første Brian Massensport bil. I går, der var kvalifikationen til det her løb, og Kasper han kvalede 4. Desværre var der nogle problemer med hørhøjden på selve bilen. Det er jo sådan, at der er et teknisk reglement, der foreskriver, hvordan bilen skal være helt præcis. Og bilen den var simpelthen for lav. Og det gør altså, at han fik en straf, der gjorde, at han ikke kunne køre med i Q2. Og dermed starter 10'er i dag, i stedet for en 4. plads, som han kørte sig til. Men ikke desto mindre, så er jeg ret sikker på, at Kasper Elgaard, som er opvokset i det her område og på Jyllandsringen, har noget i ærmet, der gør, at det bliver et mega godt race. Lige nu der er asfalten ret våd, men der begynder også at komme de her tørre spots, som man kan se her. Og det giver en kæmpe udfordring, især hvis man har lidt mindre racererfaring. At gå fra våd til tør til våd igen på banen under fuld race pace, det er eddermame udfordrende. Og fordi underlaget er så skiftende, har man simpelthen valgt her til warm-up'en at køre med sliks foran og regnværsdæk bagunder, for ikke at miste bagenden ude på banen her. Så det er ret interessant at se, hvordan den kombi den bliver. Så er der grønt. Og dagen er officielt skudt i gang for brianmassensport.com, Kasper Elgaard, Gustav Birk, og så kommer Johnny Vejlebo her. Den her warm-up den slutter lige om få minutter, og nu har alle Brian Massensport-bilerne fået testet starter og fået kørt den varme i al grad. Og prøv lige at tjekke reklamerne og på banneren. Alle 3 biler er kommet tilbage fra morgens warm-up, og kørerne er grundlæggende mega glade for bilerne. Tiderne er ikke noget, man fokuserer på under de her warm-ups, men de har øvet sig rigtig meget starter og fået lidt data med ind. Men prøv lige at lade os gå ind og se på nogle af de forberedelser, der nu er forud for det første heat den her weekend. Vejrudsigten siger, at det her det var sidste gang, vi så regnvejrsdækkene på bilen under den her løbsweekend. Så nu skal der 4 sliks på, og så skal der preppes op til et helt tør og lækker raceasfalt. Efter hver race, så tapper man simpelthen alt benzinen af bilen for at være helt sikker på, hvor meget man har brugt på de her omgange. Og for at være sikker på, at der hverken er for lidt eller for meget på. Der er nemlig også nogle regler omkring det. TCR-bilerne de har sådan en funktion, så man kan koble sig på den her ventil, og så tænder man simpelthen bilens indbyggede benzinpumpe, som simpelthen bare pumper det herover. Herfra der kan man måle det 100% af, og så ved man, hvad man har at gøre med. Det er sgu ret genialt. Derefter står man jo med en helt tom tank på bilen, og så har man sådan et tankanlæg som det her, hvor man 100% kan monitorere, hvor meget benzin man fylder tilbage på bilen. Det vil sige, at der er nogle præferencer for, hvad der skal være på bilen som minimum og som maksimum. Og bliver man taget ud til kontrol efter et løb og har for lidt benzin på, så er det jo altså ligesom i Formel 1, så får man en strafpoint eller bliver dømt helt ude. Herinde i hulen, som vi kalder den, der står Jess og Dan lige nu og er ved at monitorere nogle af de data, de har indsamlet under de her test. Og det er i virkeligheden noget af det allervigtigste, for alt, hvad der kommer herfra, bliver videregivet ud i teltet til gutterne, som så også derfra justerer bilerne 100%, så vi får det mest optimale ud af det. Det er bare alfa omega at være 100% sikker på, at alt er spændt og i orden. Derfor så ligner det jo, at gutterne er ved at lave noget på bilerne, som har forvoldt problemer. Det er de ikke. De er simpelthen ved at spænde efter, kontrollere, tjekke ud fra sådan helt præcis skema, som de bruger, for at bilerne de er mest muligt klar. Det her super flotte setup fra Brian Massensport er det absolut nyeste i pitten. Alt sammen, det er fra i år. Og racetraileren herinde, den kommer altså fra racetrailer.com ned i Holland. Teltet, det er fra svenske Kungsæter. Den her racetrailer har Brian Massensport købt til denne sæson, hvor de satte sig rigtig hårdt på TCR. Vi har en tidsplan printet ud herovre, så vi kan følge lidt med i, hvad der sker. En to-do-liste. Herude har vi altså selve dækteltet. Der er alt, hvad der skal være af teknik i forhold til dæk og benzin, holder til herude. Og inden ved siden af har vi selve forplejningsafdelingen til kørere. Dæk er en super kompleks ting i motorsport, og også i TCR, som jo er ved at være Danmarks kongeklasse. Det er jo sådan, at du har nogle dæk per bil, det vil sige, at du kan ikke bare køre uendeligt på nye dæk. Du har 4 nye dæk per race, det vil sige, derfor så skal du jo også bruge nogle af de gamle. Jeg er ikke helt sikker på, om det er noget med, at du registrerer 10 eller 12 eller 14 dæk per
bil, men det er jo bare sådan, at du har et limit på dem i hvert fald. Og derfor så bliver de her dæk jo også meget nøje registreret med, hvad de har kørt, hvor de har kørt, skrevet på, hvornår, hvor mange heat, så du hele tiden har et overblik op, hvilken bil har hvad til rådighed. Herinde i teltet bag mig, der foregår der det, der hedder Parc Fermé, og det er altså strictly forbidden område. Det er jo sådan, at når bilerne de kommer ind fra et løb, så bliver der plukket en lille håndfuld biler ud til kontrol, og det er helt vilkårligt, eller det kan være på baggrund af, at man har fået et tip, eller man har begrundet mistanke for noget snyd, eller noget ikke er, som det skal være. Herinde i teltet bagved, der kommer bilerne så ind til et komplet tjek, og det var blandt andet her, at de i går fandt ud af, at Kasper Elgaards bil var sendt ud for lav af teamet. Så er det altså nu. Der er 10 minutter til race start, og jeg kan mærke, at jeg begynder at blive ekstremt spændt på, hvad det er, der kommer til at ske. Vi har jo sådan, at Kasper Elgaard, han starter nede på bagerst i feltet, altså på en 10. plads på grund af den straf, han fik i går. Og det tror jeg bliver interessant at se. Han skal nok mase sig lidt op igennem feltet. Teamgutterne er i gang med at pakke, alle har en funktion, og lige om et øjeblik, så er vi altså i lineup med BrianMadsenSport.com. Bilerne er på vej ud, og jeg vil gå op og tage position op ved banen, så vi kan følge med på livetimingen. Der er snuppet mig en Brian Madsen, mand, fordi at der er bare intet, der er overladt til tilfældighederne her i det her team. Og heat 1 er hermed i gang. Bilerne er på vej ud. De får en tre kvart omgang til lige at varme dækkene op. Og så er det altså bare op og line op på den startposition, man har kvalet sig til. Jeg følger med Brian Madsen til mekanikerne her. Hele vejen op til paddock nu, så skal vi ned og med at se, hvad der kommer til at ske. Og overvej, hvor hæftig aktivitet der er heroppe. Det er jo helt sindssygt. Alle teams skal op med grej og personale og gør klar til den her start. Den går inden for et minut. Vi er på plads i pitten nu. Der er 30 sekunder til start. Elgaard, Gustav Birk og Vejlebos pitvogn er klar, og nu løber vi op. Fordi lige bag mig her, der går starten lige om 30 sekunder. Røde lamper kommer nu. Bilerne launcher. Alle røde lamper er på. Og så kan starten. Sådan. Og Kasper Elgaard, han kommer nu. Han har taget 4 placeringer allerede på første omgang. Yes! Sådan. Det går helt godt. Lige nu, der fører Jan Magnussen, en af de helt gamle gavede gutter i feltet. Kasper Elgaard, han har kørt sig op på en 5. plads, og han kører 1.11.9. Og lige nu, der kører Jan Magnussen 1.11 ren. Så vi mangler næsten et sekund for at være med. Teamet melder om, at Kasper Elgaard, han rokker sig lidt over grebet i bagenden, og der måske er kommet en eller anden lille hjuldamage, da de kører tæt ned i første sving. Måske er han blevet ramt, det ved jeg ikke. Ikke desto mindre, så mangler Kasper Elgaard en lille bitte smule fart. Gustav Birk ligger lige røven af Kasper Elgaard, altså på en 6. plads, hvilket er super flot. Han har vundet 2 placeringer siden starten, og han har altså rigtig godt fart på. Elgaard sætter ham ikke af. Fuck, der er smadret på de her TCR-biler. Så har vi Elgaard. Hvor har vi Gustav Birk? Han kommer lige her. Kasper, han er psyko, pænt tæt på at få den 4. plads. Han prøver på at bremse ud ned i hunden. Det sker der. Og Kasper Elgaard. Teamchef Brian Madsen er helt op at støde, og det kan jeg kraftedeme godt forstå. Kasper Elgaard har kørt sig op fra en 10. plads til en 4. plads. Gustav Birk kører lige nu hurtigere end Jakob Mathisen, som Elgaard han overhalede før. Det vil sige, at Gustav han er tæt på at køre sig op på en 5. plads. Hvis det sker, så kan jeg garantere for, at der bliver jublet her i Brian Madsens sportteamet. Så vi krydser fingre, men første heat er altså også tæt på at være slut, så det skal være nu. Gustav, han er lige røven her. Mathisen, kom så, Gustav. Det er så tæt. Gustav Birk lod lige akkurat ikke at få sin 5. plads hentet, men det var så tæt på. Brian Madsen-teamet er eddermame klar til de næste 2 heat. Det er jo sådan, at der køres 3 heat i løbet af den her race-dag. Og nu, der skal alt grejet pakkes sammen tilbage ned i pitten, og så skal der lige fordøjes, hvad der sker, justeres biler, og så tror jeg, at den under sprøjt med, at teamet de er klar til at tage de næste point. Selvom det kun var de her 4 biler, der blev taget ud op ved Parc Fermé, så er det jo sådan, at alle biler de er faktisk i karantæne, indtil de får andet at vide. Og det kan være op til en halv time, så får teamchefen for hver team en besked om, at nu er bilerne frigivet. Det vil sige, at der må ikke røres på bilerne, og det er sådan lidt ambivalent. Alle folk kigger, men de må ikke røre ved dem. Så indtil man hører nærmere, så skal bilerne stå der, sådan at de kan blive pillet ud til kontrol, hvis der var noget, man skulle kunne blive i tvivl om. Teamet har lige spottet, at der er problemer med baghjulet på Kasper Elgaards bil. Det står simpelthen skråt. Han har fået et slag, og det var også det, han klagede over radioen. Lige nu går de bare og gør klar med stumperne. Der skal en ny bagbro på bilen, så lige så snart Parc Fermé har givet fri på Kaspers bil, så bliver der heftig aktivitet på den. Så skal gutterne altså have monteret en spritny bagbro. Med sådan en mega stram tidsplan her, så handler det jo også om, at maden den skal være klar præcis, når man kommer tilbage fra første heat. Så gutterne de er ved at forpleje sig 100%, så de er klar til resten af dagen. Jeg tænker da også lige, at jeg skal have en lille pølle. Bilerne herinde bag er stadig Parc Fermé, selvom vi har holdt frokost. Det er altså rigtig, rigtig lang tid. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke bliver kørt ned her. Men ikke desto mindre, så har de faktisk nok at se til. Det er jo sådan, at Brian Madsensport, de er jo PSA sportforhandlere i Danmark og i Sverige. Det vil sige, at de har stumper med til de her TCR-biler, som ligger på lager. Desværre har man kun en af hver af de store stumper. Sådan en bagbro, som vi står og mangler til Kasper Elgaards bil, er solgt. Det vil sige, at den er ikke på lager. Men så er det da super at have en ekstra bil stående ude på P-pladsen. Så lige nu, der er gutterne altså i gang med at pille bagbroen af den her ekstra Gustav Birk-bil fra sidste år.
og den er faktisk ude allerede nu. Super GT-klassen, som kører efter TCR, der var der altså lige en lille afkørsel. Og så meget sand her kan man få med ind, når man har nogle store gælder i bilen. TV2 Sport, de render over og sender live heroppe på pladsen, og mellem hits, der render de og laver interviews, som der kan sendes på kanalen. Lige nu, der har de altså fat i Gustav Birk, som skal fortælle lidt om den fede præstation, han lavede i Heat 1. Og jeg er overbevist om, at han har fået rigtig, rigtig meget energi til at gøre det endnu bedre i Heat 2. Så er der altså heftig aktivitet. Nu er bilerne officielt ude at pakke Fermé. Der skal skiftes bagbro på Elgårds, der skal serviceres bremser på Birks, og herover på Jordi Vejlebos bil, der er også noget med en bremspedal, der er lidt lang, så der er altså travlhed på nu. Og mens der er fuld aktivitet herovre, især med bagbroen på Kasper Elgaards bil, så kan jeg se her på tidsplanen, at næste heat starter 15.20, og klokken lige nu er 13.55. Så det skal altså gå stærkt her. Og bagbroen der dernede, det tog lige præcis 9 minutter. Men udover alt det, der sker her i pitteltet, alt det action, der er på banen, så har Brian Madsen Sport altså også 250 VIP-kunder med, som sidder over på den anden side. Det er også sådan her i de her coronatider, er det ikke muligt at blande så mange mennesker med pitteltene herinde. Derfor så har Brian Madsen Sport et kæmpe telt fyldt med gæster, og lad os prøve lige at gå over og se til det. Nu er jeg altså løbet over fra pitområdet, som er her bag mig på den anden side af banen, og nu står jeg i VIP-området hos Brian Madsen Sport. Det her, det er altså den anden side af medaljen, når man har professionel motorsport her i Danmark. Der er 250 spisende gæster, der har vin på bordene, der er servering ved alle bordene og gourmet. Og det her, det er jo en lige så vigtig del, eller endnu vigtigere end selve racet, som sker over på den anden side i pitten. Fordi det er jo her, pengene kommer fra. Det er sponsorer, der skal pleases, samarbejdspartnere, der skal have en oplevelse. Og alt det her, det koger man jo så ned til at kunne holde sådan en professionel racingteam kørende. Og udover banens absolut bedste udsigt, så er der altså hvide duer på bordene. Ja. Hej med jer. Og tidligere der sad der altså 250 mennesker til spisende herinde med servering. Man kan virkelig fornemme atmosfæren, og Brian Madsen Sport har sørget for, at den her oplevelse den bare er fuldendt total. Så ligesom prikken over i'et, ned i Kjærgaards vinhandel, går herover og serverer lidt lækre drupper. Og så en fadølsbar. Men også uden for det her kæmpemæssige telt, der fungerer det altså bare herover. Vi har en gourmet isvogn, og så har vi altså den obligatoriske Peter Larsen kaffevogn herude. Hold kæft, hvor jeg har sejt. Det her, det er altså også en side af dansk motorsport, man lige glemmer. Professionel tv-produktion. Det kræver altså noget at få fed motorsport hjem i din fjerne. Så er det altså ved at være showtime for Heat 2. Jeg er kommet tilbage. Alle biler er klar. Ny bagbro på Elgårds. Der er lavet bremser, og alting spiller. Bilerne er med klar til start. Så inden for 5 minutter, så ruller hele showet op i lineup igen. Og det her, det bliver lidt anderledes, fordi nu kommer bilerne ikke tilbage. Heat 2 og Heat 3 ligger kun med en halv times mellemrum. Så derfor så bliver alt grædet heroppe i pitten bag os. Og så opvarmning i gang her inden Heat 2 og Heat 3, som er i røven af hinanden. Elgaard, han fører lige an. Vejlebo og Birk holder på. Hernede i lineup, der går Park Fermé-gutterne, de her tekniske kontrollanter, og scanner de stregkoder, der er på dækkene. Og det gør de jo selvfølgelig, fordi at man så ikke kan snyde med, hvilket dæk man er på. Se her, der sidder stregkoden på Johnny Vejlebos bil. Så er det altså nu, bilerne holder ude på deres respektive pladser. Kasper Elgaard starter 8, Gustav Birk han starter 6, og Johnny Vejlebo starter nummer 18. Så Brian Madsen Sport-teamet, de er helt oppe på tåspidserne lige nu. Om et øjeblik, så tænder de her 5 røde lamper, og når de slukkes, så er det altså game. Ja, og så kan ikke starte. Kasper Elgaard har altså lige lavet drømmestarten. Han gik fra 8. pladsen op til 3. pladsen allerede bare i starten ned ad langsiden. Så Brian Madsen Sport er rigtig godt med allerede. Det bliver altså Peugeot på top 1, 2 og 3 her i Heat 2, som netop afsluttet. Michael Carlsen 1'er, Michael Markussen 2'er. Og så har vi altså Kasper Elgaard fra Brian Madsen Sport som nummer 3. Gustav Birk sluttede 9'er, og Johnny Vejlebo kæmpede sig op på en 12. plads. Så alt i alt et rigtig fint Heat 2. Heat nummer 3, det er altså om 20 minutter fra nu. Så derfor så er der heftig aktivitet. Nogle skal have sporet bilerne, andre skal have tjekket bremser. Alt sammen det skal foregå herop i selve pit lineupen, fordi at bilerne de skal altså på banen igen lige om et øjeblik. Så er det altså sandhedens time. Sidste heat for i dag. Gustav Birk og Kasper Elgaard skal på banen. Johnny Vejlebo er lige blevet sat ned på jorden og ligeledes på vej ud. Så er der eddermame lagt op til spænding her i Heat 3. Vi har op på første startposition, der har vi altså Jan Magnussen, en af de helt hårde drenge. Og nede på fjerdepladsen, der har vi altså vores helt egen Kasper Elgaard, og starten den går nu her til formationsomgangen. Når de har været en omgang efter safetykaren, så er bilerne varme, og så går den endelig start. Der har været heftig aktivitet her i starten. Gustav Birk var med i et større crash, og er på vej ind. Rent faktisk kommer han lige her bagved. Og gutterne de har altså tænkt sig at gøre noget ved det her for at få bilen ud at køre igen. Selvom at Heat 3 nok højst sandsynligt er færdig for Gustav. Bilen den er i hvert fald ramt i højre side. Gustav er nede på alle fire igen. Og han satte lidt hårdt i gang, da han skulle ud. Jeg ser sorte streger lige på vejen her bag mig.
Og allerede nu, de er der. Allerede nu har de tekniske kontroller rent faktisk været herhen og brokset lidt over, hvad det er, der er sket. Jeg håber ikke, han får en straf for det der. Der er halvandet minut tilbage af heat nummer 3, og Kasper Elgaard ligger stadig nummer 3, men han ligger lige i røven af Michael Carlsen i den anden Peugeot TCR-bil. Det var så slutningen på heat nummer 3. Vi fik Kasper Elgaard ind på en sikker tredjeplads. Gustav Birk desværre nede på en 16. plads efter at have været inde i pit. Men Johnny Vejlebo, han slutter altså 8, og det er super flot kørt af ham. Jan Magnussen står lige her og giver interview til TV2 Sport, og det er velfortjent. Den mand, han har bare kørt hurtigst hele dagen. Nu følger vi altså med Kasper herned til Park Fermé, hvor han skal ind igennem det her telt for at få tjekket bilen. Der har vi så køen til Park Fermé, hvor Kasper Elgaard holder klar. Ind igennem teltet her, der kommer man op forbi vægten. Man får tjekket nogle forskellige tekniske ting, som er noget, der sådan normalt kan være galt. Der bliver taget prøver af benzin og sådan nogle ting. Og det gør jo så, at når man er færdig, at der bliver sikret, at man har en fair kamp. Og det er jo altså set mere end en gang, at en vinder har fået frataget sin titel, fordi der har været rod i noget. Så lad os da krydse fingre for, at alt er, som det skal være, og Kasper Elgaard i hvert fald går igennem. Og vi har altså vores Brian Madsen, Kasper Elgaard, på en tredje plads. Så har vi altså Michael Carlsen, som også kører Peugeot, på en anden plads. Og så ved vi jo nok godt, hvem der går først på, for det gør Jan Magnussen, veteranen i klassen, og Jan han har bare været hurtigst hele dagen. Og sådan her ser det altså ud, når top 3 er blevet opgjort i TCR, anden runde af Danmarksmesterskabet her på Jyllandsringen. Og Brian Madsen har gjort det fantastisk. Vi har haft så mange forskellige action-ting, at man næsten ikke har kunnet bære det. Og Kasper Elgaard, han har altså gået hele vejen til podiet, og det er sindssygt flot.